Hello, ladies and gentlemen, og velkommen tilbage til Civilization. Jeg er i fuld gang med at bunkerpole den by her, fordi det har den fortjent. Altså, det kan lige så sige, det har den fortjent. Smadre den. Gør noget. Kom nu, katapult. Katapult og katating. Kan du ikke ting? Du må kunne ting. Jeg er i hvert fald i fuld gang med at smadre den her lorteby. Samtidig er jeg også i gang med at smadre kolonie herover. Altså, jeg er i krig overalt. I min sidste video, der uploadede jeg jo en video, hvor der stod, at jeg var ved at gå bankerot. Eller det passer ikke, at jeg var gået bankerot. Og det er stadigvæk sandheden. Jeg har 0 guld lige nu. Jeg har 0 guld. Jeg har solgt militærenheder. Jeg har prøvet at bygge kommercielle hubs. Jeg har prøvet at bygge banker. Jeg gør alt, hvad jeg kan for ikke at gå bankerot. Og det er simpelthen, fordi jeg har så mange militærenheder, og det koster mange guld. Jeg har også mange byer. Men velkommen tilbage til Late Night Civ, afsnit 10, tror jeg. Jeg håber, I vil like videoen her, hvor Magdeburg simpelthen har begået oprør. Og det vil sige, at der er så kommet 2 free man at arms, som jeg overvejer lidt og faktisk bare lade være i fred. Fordi at vi er allerede i krig mod hele verden. Hvis ikke I kan huske det, så har der jo været en verdensafstemning om, at jeg simpelthen er for aggressiv. Jeg har taget for mange byer fra folk. Så nu vil de tage dem tilbage. De hader mig. De vil tage dem tilbage. Så hele verden lige nu er blevet enige om, at vi holder en verdenskrig, men kun mod mig. Hele verden er engageret i en krig, men kun mod mig. Så det er sådan lidt hårdt lige pt, synes jeg. Så det er lidt op ad bakke. Jeg prøver bare at gøre det så godt, jeg overhovedet kan. Jeg tænker faktisk, at vi bygger en settler her. Jeg tænker, vi trækker den her lidt tilbage. Det her er vores unikke militærenhed. De er så ret sindssyge. Det er sådan nogle, det er ikke katapulter ligesom dem her. Det er sådan nogle, de har sådan nogle pigge foran. De ser ret sindssyge ud. Next turn. Vi er også på vej ned her med en settler for at sætte os ned her. En ny by. Lige nu der lader jeg den her by være. Den gjorde oprør og spawnede nogle mænd. Og det betyder, at der er ikke rigtig nogen. Den tilhører ikke nogen, den her by. Og så holder jeg mig bare lidt neutral og lige pisser lidt af. Okay, de er lidt ligeglade. De vil bare have en fight dem der. Det er selvfølgelig lidt problematisk. No, naturkatastrofe. En støvstorm. Goddammit. Hvad? Wow, så fik jeg lige smadret min arena her. Ej, hvor dejligt, hvor dejligt. Det er lidt nederen. Men det bliver jeg nødt til at leve med. Okay, lad os lige få styr på de her militærfolk, vi har overalt hernede. Lad os lige skyde på dem som det første. Yeah, boy! 60 skade. De er både gode mod bygninger, men også mænd. De her unikke krigsenheder her fra Korea, de er virkelig syge. Det er det bare en ganske almindelig katapult, whatever. Altså, når de følger efter mig og går ind over mine grænser, så bliver jeg jo nødt til at gøre noget ved dem. Så nu kan det være, at vi faktisk skal hen og tage imod byen alligevel. Jeg havde håbet på, at jeg kunne undgå konflikt for lige at chill, fordi jeg er lidt bange for, at der er stadigvæk 23 ture, hvor hele verden er imod mig. Men når de selv kommer hen og søger konflikten, you know what, så er der en konflikt. Jeg tror faktisk, at jeg sender den her hest lidt ned. Ja, lige nøjagtigt. Der er masser af trælse ting her. Vi er nok nødt til lige at køre. Jeg skal have hjælp her, fordi jeg er i gang med at sende settler ned her for at etablere en ny by. Men der er nogle barbarians dernede, som vi først lige skal have styr på. Og det sutter jo selvfølgelig en lille smule numsehul, at der er barbarians dernede. Men jeg bliver også nødt til at holde nogle krigsmænd her i nærheden. Fordi at det er hernede, de angriber. Det er den her by, de er trætte af. Den har jeg nemlig 20 stjålet, så det er den, de er rigtig trætte af. Lad os se her. Betyder det, at jeg kan bygge den her over, eller hvad? Hvis jeg bare havde guldene til det. Et wonder. Etemenanki. Det giver science, hvilket vi rigtig godt kan lide. Men det kræver, at vi skal købe feltet. Og vi har lige været bankerot, så vi har bogstaveligt talt ingen guld. Så vi kan ikke lige bygge det wonder lige nu. Mm-hmm. Men det skal nok gå. Ikke rigtigt, men vi håber på, at det går. Okay, så hvad gør vi lige hernede? Skal vi prøve bare at ride over og se, om vi kan bunkerpule den der skirmisher? Jeg vil jo gerne etablere en by mere her, men jeg kan ikke huske, hvor mange barbarians der er hernede. Det kan være, at vi skal have nogle af vores katapulter med over at hjælpe lidt, bare lige for at finde ud af, hvad der er her over 30 ting. Måske vi også bare skulle tage den der level 1 by, altså sådan lidt whatever, væk med den. Jeg ved det ikke helt. Kommer der en mand mere? Barbarians trækker sig tilbage til gengæld.
Og det er jo det her, der er problemet. Det er, hvis dem, at de bare bliver ved med at komme over i hovedet af mig, så bliver vi nødt til at forsvare os selv. Jeg tror faktisk, jeg kører ud til dem og hygger med den her. Fordi så kan den også skyde på dem næste tur. Jeg tror, jeg kører den her katapult lidt henad. Og så den kan skyde på dem snart. Ja, yeah, boy. Og så giver vi den bare noget gas, hvis de vil slås, mand. Men her har vi så problemet. Ja, og det er Vietnam, som er kommet for at slås nu med deres kæmpestore elefantkrigere. Goddammit, Vietnam herover. Kæmpestore by her. 15 population. 15 population. De har bare nogle monsterbyer, mand. Og de begynder at sende de her lorteelefanter over til mig. Men heldigvis vores unikke koreanske krigsenhed her. Det er mange pile, den skyder afsted nu. Den er bare fed, den enhed der, det mener jeg. Nå, vi har en spion herover i Thang Long, en af de største byer i Vietnam. Og han kan lave et eller andet hygge herover. Hvad gør vi? Vi kan stjæle guld fra dem. Der er 50% chance for, at missionen den lykkes. Hvis den lykkes, så tager vi noget guld fra dem. Yes, sir. Lad os gøre det. Hvad er vi? Vi kan faktisk bygge Big Ben her. Hvor er det sindssygt. Det tager nok rimelig lang tid at bygge Big Ben. Men det vil give os en helvedes masse guld. Vi kunne også bygge et entertainment square. Jeg har bare bygget mine over det hele, så det er lidt svært. Og hvad vi bygger et entertainment kompleks her, så folk bliver lidt gladere, og så vækster byen mere, og det er dejligt. Alright. Hvad skal vi bygge herover? Vi har allerede bygget en Sehun. Taj Mahal. Vi kan også bygge et Etemanaki her, hvis vi køber et felt. Det er som om alle de der marsh tiles, som vi kan bygge det her wonder på, de er lige lidt uden for vores reach, desværre. Bygger bare en builder. Okay, så skal vi lige finde ud af, hvad der sker hernede. Lad os lige scout lidt med hesten. Nå, jeg har ikke mere movement. Super. Men så tør jeg ikke gøre noget med mine settler, tror jeg. Fordi hvis de står lige... Jo, jeg kan godt lige gå lidt ned, kan jeg ikke det? Ja. Vi vil gerne bygge herude ved vandet. Der er også noget silke, der er noget kover, der er nogle dyr og noget lækker. Vi vil gerne have en by hernede ved vandet. Vi skal have adgang til vand, det er bare altid bedre. Okay, næste tur. Altså hvis... Hvem fanden er det, der er her? Det er Ungarn. Hungary. Black Army. Åh, gud. Hvad fanden laver de her? Det har jeg slet ikke set. Ungarn. Hvem fanden er det nu lige? Er de også kommet for... Er de også kommet for at hilse på os nu? Hvem er det nu lige Ungarn er? Nå, det er en bystat. Nej, det er det fandme ikke. Hungarian, det har med. Mathias. Og han er også enig med hele verden om, at vi skal dø. Han har simpelthen sendt en rytter op til mig. Det er slet ikke set. Det er problematisk, ham. Skal vi også lige plukke ned? Hvad fanden gør vi her, mand? Lad os starte med at... Hvor vi kører den her hen og skyder på ham først? Eller hvad? Hvad? Jeg kan ikke angribe ham. Hvorfor kan jeg ikke angribe dig? Joinks. Hvorfor kan den her ikke angribe? Nå, det er måske fordi, hvis bare den kører et felt, kan den ikke angribe. Okay, super fail. Det kommer til at blive problematisk. Go. Shoot. Så The Black Army fra Ungarn er simpelthen også troppet op for at angribe nu. Sammen med Vietnam. Det skal nok gå, siger jeg til mig selv. Imens jeg er faktisk lidt småbekymret. Okay, whatever. Lad os håbe på det bedste her. Okay, så her er den der skirmisher, vi var lidt bange for. Den rider vi lige hen i hovedet der. Det var den, vi lige skulle have scoutet, fordi hvis han kommer op og tog vores settler, så bliver vi ked af det. Okay. Ej, ikke KKK. Det er noget skrækkeligt noget. Det mente jeg ikke. Ikke KKK. Jeg er sådan helt om den her vogn. Hvor skal den køre? Ej, den står bare lige og chiller der. Ja. Det er svært, når der er sådan her fjender over det hele. Vietnam kommer herover fra. Ungarn kommer hernede fra. Og det er så sygt, det her vidunder her. Det var ikke så godt. Jeg kørte den tættere på dem, så de bare kunne ride lige ind i den. Men næste tur må jeg så kunne plukke dem ned med de her pil. Og de slår voldhårdt, de her pil. Det mener jeg. Prøv at se her. De her pil her, ikke også? Der er mange pil. Det er ikke bare en buskyt, det der. Det er mange... Hold kæft, den plukker bare, mand. Jeg kan lide det. Og så kan katapulten lige finish dem. Ungarn og jeg sorte ridder. Væk med dem, mand. Okay, lad os lige scout lidt fremad med vores rytter her.
Bare lige for at se, hvad der sker hernede. Og den er level 2 nu, den her fri by. Egentlig, når det er en fri by, burde jeg så bare smutte hen og tage den egentlig. Og der er endnu flere åndssvage mennesker her. Jeg tror, vi kan lige så godt tage den der by. Det tror jeg næsten, vi bliver nødt til, fordi at nu har vi ligesom chancen. Vi kan lige så godt tage den. Så har vi ingen fjender hernede. Så etablerer vi selv en by her, og så har vi selv en by her. Vi skal bare lige have dræbt de her oprørsfolk her, de er lidt nederen. Okay, en settler. Tør jeg gå videre ned med min settler? Hvad hvis jeg møder nogen? Jeg kan jo ikke vide, om der er nogen hernede. Jeg tror lige, jeg går lidt herhen med min rytter. Jamen, der er ikke nogen her. Jeg har dræbt den barbarian camp, der var her så. Ikke også? Der var barbarian skib her. Det er ikke godt. Jeg gad godt hernede i hvert fald, ned til vandet og bygge. Jeg gad godt bygge der. Vi har fået en great person, de er en scientist. Lad os lige se, hvad han kan gøre for os. Han kan! Give os 2 teknologier, som bliver halveret i tid. Og så kan han afsløre, hvor der er olie. Hallo? Olie, det er jo nok en ressource, der er rimelig vigtig senere i spillet. Lad os se. Hvor er der olie, my guy? Der! Spændende sager, baby. Ikke dumt, jeg er ikke sikker på, hvad jeg skal bruge det til, men nu ved jeg det. Okay. Nej, der kommer en elefantkriger mere. Jeg vidste bare, at det var en dum idé at gå herhen og prøve at overtage den by her. Jeg skulle holde mig til min første strategi, som var chill og være forsvar. Defensiv hedder det, ikke være forsvar, være defensiv. Men nu kommer de herover fra Vietnam, og nu har jeg ikke rigtig noget til at... God damn it. Det er den tredje elefant, de sender afsted, tror jeg. Men så kæmper jeg mod oprør herover. Det er helt skidt. Jeg tror, jeg er nødt til at sende den her ind tilbage i byen. Ja. For simpelthen at forsvare mig mod det der lort derovre. Kan den her ramme? Nej, den kan ikke ramme. Satans. Okay, whatever. Lad os begynde at smadre de her men at arms. Yoinks. Dø. Og her også. Dø. Men katapulter er bare ikke særlig effektive mod dem, fordi de er jo bedste bygninger. Men de her... Men dem her til gengæld, de her... Hotcha. De smadrer bare mennesker. De skyder sådan 20 pil her på en gang. Og jeg scouter lige en sidste... Nej, bro, det gør jeg ikke. Nu tør jeg godt bare løbe ind her. Og jeg bevæger mig kun et felt ad gangen, fordi der er bakker og træer. Jeg tror godt, jeg tør at lade settleren være, eller hvad? Nej, bro, vi linker lige op. Jeg skal fandme ikke miste en settleren. Ikke på det her tidspunkt. Det magter jeg ikke. Vi linker lige op for at være sikker her. Så kører den her katapult rundt om. Vi skal til at hen og bombe. Så tror jeg egentlig bare, det er det. Det er langt siden, jeg har lavet noget heroppe. Den her by. Selvom den ligger på en vulkanside her, hvor der er ekstra food, på grund af jorden er ekstremt frugtbar. Så sker der bare ikke rigtig noget med den by her. Den er i virkelig langsom udvikling, hvilket irriterer mig. Den har ellers masser af mad og produktion her. Det irriterer mig lidt. Men den er selvfølgelig også ny, så jeg skal måske bare lige give den en chance. Hvad er det næste, vi vil have? Jeg tror bare, jeg bygger en... Hvad mangler vi? Vi kan godt lige bruge lidt mere housing og så lidt food. Vi tager granary. I like it. Ja. Ej, der kommer flere vietnamesere her for at bolle mig. Det er noget pis, der. Det er noget rigtig pis. Jeg tror, jeg er nødt til at lave en 180 og komme tilbage og hjælpe Ulm. Ulm, det er jo den her by, som de har lavet hele traktaten. På grund af... Jeg kan ikke engang huske, hvem den tilhørte. Jeg tog den fra et eller andet. Okay, så de her elefanter skal ned nu. Jeg tror, vi tager elefanten først. Det er den, der ligesom står og banker på vores hoveddør. Kæft, det er mange pile, det der. Så tror jeg, vi bliver nødt til måske at køre... Vi bliver nødt til at køre ned og hjælpe, simpelthen. Det er det, vi bliver nødt til. Vi bliver nødt til at komme ned og hjælpe her. Så forhåbentlig så kan den skyde næste tur. Så kan den hjælpe. Den her tror jeg bare, vi kører fremad. Den her, den kan ramme herfra. Dø. Ja tak. Den her, den kan ramme... Den kører vi også lige lidt længere frem. Må jeg godt skyde nu? Nej, det må jeg ikke. Så kan jeg næsten lige skal bare køre den hen til byen, kan jeg ikke det? Jo. Og så har vi min settler, som bevæger sig ekstremt langsomt i det her terræn, men vi vil være fremme. Og så vores store by heroppe med vidunderet her. Hvad vil vi bygge her? Vi mangler faktisk noget housing. Det er ikke meget, jeg kan få lov til at bygge heroppe. Vi har et oliefelt her til gengæld.
men det kræver refining at udnytte det. Refining, hvor er vi egentlig henne i hele det her udviklingstræ? Det som man skal forstå, vi har her sanitation. Det som man skal forstå ved det her udviklingstræ, det er at jeg er gået målrettet efter atomprogrammet, fordi jeg har så meget science, så jeg går efter rocketry her for at komme op og lave få atomkraft, sende rumskib afsted og kolonisere Mars og vinde en rum eller ja, en rumsejr, en science sejr. Det må være lige her omkring. Her refining. Oil kan vi få som ressource. Det gør altså, vi kan så se olie nu, uden at have den der. Men vi kan ikke bygge på olie nu, der skal vi have den her. Det var fordi, vi fik ham der forskeren, vi kan se olie. Men vi kan bygge oil wells, hvis vi går hernede. Så får byen mindre tiltrækning. Nok fordi man er en olieby. Men det giver mere produktion på feltet. Okay. Og så får vi også adgang til battleships. Lige nu er vi i fuld gang med sanitation. Hvilket ikke giver adgang til. Jo, vi kan bygge en kloak, der giver det. Og så sanitation låser op for chemistry. Så skal vi op og have flight og det der. Og så låser det til sidst op for rocketry. I kan se, der så 6 her. Det er så om 6 opgraderinger, så skal vi endelig til at bygge rocketry. Som giver os adgang til spaceporten. Jeg tror altså ikke, vi afviger fra den her mission her. Jeg tror, vi fortsætter mod vores mission, som er rumprogrammet. Så jeg tror, vi går udenom olie umiddelbart, men kan jeg vide, om vi skal bruge olie til det der rumprogram? Det er jeg faktisk ikke sikker på. Så kan det jo blive nødvendigt. Alright. Ej, der er en kæft, de spawner mange krigsmænd hernede, mand. Det er ulækkert. Og jeg er ret sikker på, at min hest er dårlig mod dem, fordi at de har sådan nogle lange våben, så de kan prikke dem af hesten. Jeg ikke huske, hvad det hedder. Anti-cavalry hedder det. Jamen jeg er også bare, jeg er i krig mod oprørere og hele verden. Altså jeg kunne også bare lige holde mig til en krig ad gangen. Okay, de blev flækket dem der, super. Så går jeg ned og hjælper her også. Jeg kan bare ikke lige skyde endnu. Hvor jeg kører faktisk den. Den kommer, den skal hen og hjælpe. Jeg har virkelig problemer her. Bum. Det er meningen, de skal bombe byer og ikke mænd dem her, men whatever. Okay, nu tror jeg til gengæld, at settlerne er ved at være fremme. Ja, yeah, settlerne er fremme. Næste tur kan vi endelig grundlægge en by. Jeg tror faktisk bare, at den her katapult, den bomber selve byen her. Bum. Den er bare klar til at blive overtaget lige om lidt, den by der. Ej, så kommer elefanten igen. Super duper. Jeg har brug for noget, jeg er desperat brug for noget forsvar her. Men jeg har ingen guld, jeg kan ikke købe noget. Jeg har minus guld per tur. Jeg får en commercial hop der. Jeg får også snart en commercial hop der. Jeg får snart en bank der. Altså jeg virkelig, altså giv mig 5 ture, så begynder jeg at producere rigtig meget guld, så jeg forhåbentlig går bankrot. Det lagger lidt. Altså det er sådan lidt. Jeg har taget handling på det, men man skal lige give det lidt tid, før det kan ses. Okay, super. You die. Eller my die. Okay, my die. Det er mig der dør. Sanitation. Så har vi en builder her. Ja, du kan bare gå hen og lave en min, whatever. Okay. Så du er simpelthen stukket til søs nu. Got it. Du skal ikke flygte fra mig, mand. Selvom du ligger lige derinde og gemmer dig. No, sir. Okay, vi skal også lige styre på ham der. Elefanten der. Ej, jeg kan ikke. Jeg hader den ikke at skyde efter, den har bevæget sig. Okay. Jam. Og bare skyde byen her. Så får vi en by her, og vi bygger en by her nu. Det er kæmpestort for os. Yep. Very nice. Og så har vi en hest ledig nu, som kan gå hen og hjælpe med byen, og hvilke krigsmænd der måtte være herover. Hvad er det for en lækker lille ø, der ligger her? Kunne den være spændende at gøre noget ved? Jeg elsker, hvordan min by ser ud nu. Vi er virkelig ved at være langt. Okay, vi bliver nødt til lige at gå commercial hop fokus lidt i vores hovedby, bare for at få lidt mere guld. Hvad gør vi her i Seville? Der er masser af housing. Vi har ikke brug for nogen brønd eller kloak. Vi kunne bygge en settler mere, bare for at være lidt fræk. I don't know. Vi kan også bare gå lidt ekstra science på den. Okay.
Vi kan bygge et marked i Madrid. Det vil give os mere guld. Det tror jeg ikke rigtigt, vi kan undgå at bygge. Lige nu får vi minus 5 guld per tur, og vi har 0 guld. Så vi ligger lige på kanten til bankerot. Og så er det vel egentlig det. Så er der ikke så meget movement tilbage at gøre. Jo, vi har også en vogn her. Som gamle den der lorte elefant lige om lidt, eller hvad? Nej, den kan ikke bevæge sig mere. Okay, vi skal have en commercial hop her også. Så vi kan tjene nogle guld, så ikke vi går bank over. Jeg savner virkelig også at kunne købe noget for guld. Der er mange lækre ting, man kan købe for guld. Men jeg har bare ingen guld. Okay. Så vi mangler amenities. Det er luksusgoder. Den her by mangler kraftigt amenities. Hvad kan vi bygge for at få amenities? Vi kan bygge et underholdningsdistrikt, der tager 75 ture. Det tror jeg altså ikke lige, vi har tid til umiddelbart. Hvad gør vi? Hvad har vi at lukke? Altså, silke er en luksusressource. Meteor-site. Åh, der er slået meteoritter ned her, sygt. Kover luksusressourcer her også, det er te. Så vi vil vel egentlig bare udvide så hurtigt som muligt, så vi skal have en masse food. Så jeg tænker faktisk, at vi bygger en builder, så vi kan få bygget noget på de her områder her, ikke? Forbedre maden og så videre. Hvor lang tid tager det at bygge en builder? Sikkert pisse langt. 37 ture. Det var en ulækker omgang. Jeg tror faktisk, vi sender den her builder ned herop fra. Det tror jeg er bedre. Jamen, det er jo den her. Kan du ikke bare løbe hele vejen herned, tak? Det er lidt hurtigere end at bruge 37 ture på det der. Ej, man kan sige, om 8 ture, så får jeg en population mere, og så worker jeg et sted mere. Nej, okay, vi fik byen uden at overtage den. Det er fordi, at... Hvad sker der her? Okay, der sker meget lige nu. Angkor Wat? Det er et tempel. Protected by two stone tigers so grand and fearsome as to strike terror into the Angkor Wat. Sindssygt vidunder her. I like it. Det går lige på os. Det er så fedt. Og selvom jeg ikke rigtig ved, hvad det er. Hvordan var man stavet det? Angkor Wat. Nøj, det var så sindssygt. Det kan jeg godt huske, det er lang tid siden, jeg startede med at bygge det. Alle byer får plus 1 population. Alle. Det er så sindssygt. Og en housing i alle byer også. Det her vidunder. Det er ulækkert. Altså, det er så ulækkert. Det er virkelig ulækkert. Vil det sige, at den her by, jeg lige har bygget hernede. Wow, den er så 2 nu. Jeg har lige bygget den her by, den er population 2. Bare lige sådan, bum. Bum. Den har jeg lige overtaget. Den er så også lige gået fra 2 til 3. Ej, hvor sindssygt. Min helt store by Madrid her, den er gået op i 14. Det er så sindssygt. Det vil sige, alle byer, de har simpelthen lige fået et felt mere, de kan arbejde på. Hvem er det, jeg kan skyde på? Åh, Gud. Det er indianerne, der er kommet ind her. Og skaber sig. The Cree. Det var slet ikke set, de er kommet. Okay, jeg har køllemænd. Ja, de får bare tæsk, mand. Jeg skulle slet ikke have gået ud. Køllemænd, de klarer sig ikke så godt imod sådan nogle der. Prøv lige at se, hvor fremskreden min byer er. Det er sådan nogle... Og mine settler, de også kører sig i sådan nogle minivans nu. Det er mega fedt. Eller sådan nogle autocamper. Men jeg tænker faktisk, om vi skal prøve at kigge lidt på at få etableret en by hernede på den ø her. Den ser lidt sådan lidt eksotisk ud. Så lad os lige køre den her minivan ned. Eller autocamper ned. Så nu behøver jeg engang bumpe den her by her. Fordi at den overtog vi bare ved hjælp af pres. Loyalitetspres. Så nu skal jeg faktisk bare tilbage og forsvare det her felt. Så det er ret cool. Hvad er det første, vi vil bygge i den her by? Åh gud, den har minus 3 luksusgoder. Det var godt nok sagt, så jeg... Den skal godt nok bruge lang tid på at bare gøre noget som helst. Jeg tror faktisk, vi tager en builder igen her. Og jeg havde en builder på vej ned for at hjælpe de her to nye byer, ikke? Også lige give dem en ordentlig start på livet. Ja. Yeah. Alright. Vi skal bygge noget i vores hovedby her. Vi kan reparere vores arena, som de der indianere har smadret. Hvad kan vi mere bruge? Vi kan... Jamen, jeg tænker faktisk bare en builder mere. Vi kan godt lige bruge nogle builders. Hvad er det egentlig for en regering, vi efterhånden har? Okay.
2 guld fra handelsruter, sciences points. Har vi ikke et eller andet? Plus 1 amenities til alle byer, som har mindst 2 specialdistrikter. Det kunne vi godt bruge. 100% campus district adjacency bonus. Wow, vi har ikke andet end forskning eller science. Prøv lige vent, jeg får 158 science nu. Lad os lige prøve at se, om det bliver videre, vildere. Okay. Hvad kan vi ellers få? En handelsruter giver mere mad. Ja, jeg tænker, det er det. Ja. Wow, min science gik lige fra 158 til 178. Hvorfor har jeg ikke... Altså, jeg går ikke så meget op i den der styreform. Det burde jeg have undersøgt. 100% campus district. Det er sindssygt. Det vil sige, de her bonusser, som min... min Zewongs får... De får simpelthen større bonusser. Ej, det er sindssygt. Jeg har så meget science nu. Det er ulækkert. Hvorfor havde jeg ikke kigget på det bare lige lidt før, mand? Kan jeg ikke se de her felter, eller hvad? Nej, de er tåget. Sygt nok. Jeg skulle aldrig have reddet den der hest hen. Vi skal tilbage, vi skal tilbage, vi skal tilbage. Goddammit, vi skal tilbage og hjælpe. Jeg sender lige en katapult hen. Det er noget lort. Vi skal fandme tilbage og hjælpe her. Nu kommer der barbarians hen til vores by. Det er noget rigtig lort. Og de har en elefant her, der efter os. Stress. Til gengæld, jeg har 0 guld, ikke også? Jeg har 0 guld, men vores ulykke er vendt. Fordi vi har 0 guld, ja. Men jeg er på plus 8 per tur, står der her. Og det er fordi, jeg har lige fået, jeg tror lige, jeg har fået en bank og... Nej. Vores spion, der prøvede at stjæle guld, det mislykkes. I stedet for at flygte, så tror jeg egentlig bare, jeg holder stand her. I stedet for at flygte, og han så bare rider efter og skyder på mig, så holder jeg stand her. Jeg tror på, at jeg flækker. Jamen, det gør jeg også. Jeg flækker ham. Den der skal bare blive og heal. Hey, vi kan promote den. Yeah, boy. Og hvem er det, der kommer her? Det er Jerusalem. Som er en bystat, der er allieret med Vietnam. Yum. Okay, barbarianskibet er væk her heldigvis. Det er altså noget... Kom så herned, din dumme builder. Jeg har brug for hjælp. Okay. Hvad sker der heroppe? Er de gået ud af min by igen, de der dumme indianer? Det er så sådan noget. Vi skal bygge et eller andet heroppe. Vi skal bygge... Hvad med en commercial heroppe? Vi har brug for det der guld der. Er du sindssyg, mand? Jeg har brug for noget guld. Så hernede igen, vi kan bygge et market for mere guld. Det gør jeg altså. Jeg begynder at fokusere lidt på det der guld der. Vi har en settler på vej ned også. Alt er godt. Jeg tænker, vi tager lige en hest hernede. Og så ser vi, hvad der sker. Okay. Pretty good. 7 guld per tur lige nu. Hvad fanden sker der her? Det er en stor general, der kommer fra Vietnam her. Okay, det er ikke godt. Og nu kommer Tyskland kraftet med os med en knight. Det er svært. 14 ture mere, hvor hele verden de holder krig mod mig. Det er så hyggeligt, det er så hyggeligt. Det gør I bare, selvfølgelig, klart. Johnny mod alle. Okay, Jerusalem har mange krigere, vi skal tilbage og forsvare her. Nå, pis, mand. Kan jeg ikke skyde på ham der generalen, eller hvad? Hvor fanden blev han af? What? Hvor fanden blev han af? Okay, fuck. What? Nå, nu kommer der en masse knights her. Det er bare så lækkert. Okay. Så er der de her spasser. Ja, jeg skal simpelthen hjem med de her krigsmænd, det bliver jeg nødt til. Lad os sende en katapult herop og hjælp. Lad os sende den her herop af. Også så den kan hjælpe. Og lad os sende den her katapult hjem til de andre byer. Ja. Det bliver jeg nødt til. For faktisk, skal jeg sende hesten? Ej, jeg bliver også nødt til at holde bare et eller andet her for at forsvare, hvis det der barbarskib, det går i land. Så bliver jeg nødt til at have et eller andet. Okay.
Vi kunne faktisk godt bruge noget housing her, så skal vi lige bygge en kloak i den by her. Lad os gøre det. Så er det den by herover, den vokser om en tur. Vi kan godt bruge nogle amenities, så lad os bygge en arena i byen. Nogle luksusgoder. Hvad sker der her? Er vi ikke i krig med hinanden? Hvad fanden sker der? Vi er midt i en verdenskrig, eller I alle sammen i krig mod mig, og så skal vi til at handle. Ej! Nej, det tror jeg altså ikke. Det tror jeg altså ikke. Good shit. Hvor meget HP har du? Okay. Lidt presset. Tak fordi I har set den her video, ladies and gentlemen. Sand fornøjelse. Her hvor vi kæmper. Jeg ved ikke, hvor mange nationer tilbage, som kommer for at destruere vores imperie. Om to ture får vi flight, hvilket også bliver rigtig stort for os. Jeg vil bare sige tusind tak fordi I har set den her video. Jeg håber, vi ses i den næste.